Jeg er lidt forkølet lige nu, så jeg vil prøve mit bedste på at lyde sådan normal, men ja. Anyways, det her det er min gennemgang af det forsøg, vi lige har haft om, nemlig den nære astronomi i fysik. Så i introen, altså det første modul, så lærer vi lidt om solsystemet. Og vi har nogle facts, for eksempel at solen udgør 99,85% af solsystemets masse, fordi den fylder så meget. Resten af massen er så alle planeterne. Og solen holder op med at skinne, når der ikke er mere helium tilbage i kernen. Og så lærer vi også, hvad det kræver at blive kaldt for en planet. Det var nemlig, at man skal være stor nok til at rydde alt i sin bane. Man skal være næsten kugleformet, og man skal være i omløb om en stjerne. Og så havde vi også om Johannes Kepler, en meget kendt fysiker, og astronom, tror jeg nok også. Og han havde lavet de her love om planeter og deres baner i solsystemet og sådan noget. Og den første lov, som er den vigtigste lov, det var, at alle planeter bevæger sig rundt i ellipsebaner. Og der kan man så se på skærmen her, jeg ved ikke, om man kan se min cursor. Det kan man nok ikke. Men man kan så se, at der er 2 brændpunkter i en ellipse, og solen er så i det ene brændpunkt. Det vil sige, at nogle gange, så er jorden faktisk tættere på solen i sit omløb. Og så hans anden lov var, at arealhastigheden er konstant. Det vil sige, at planeter bevæger sig hurtigere, når de er tæt på solen. Og så lærer vi om længde- og breddegrader. Vi lærte først, at den 0. breddegrad det er på ækvator, det vil sige midt på jorden. Det giver også mening, fordi at ækvator er sådan det tykkeste punkt, og hvis man, så har man jo 2 halvdele af jordkloden, nemlig den nordlige og den sydlige. Og der kan man så sige, at hvis man er over ækvator, så er man på den nordlige del, og så har man nordlige breddegrad, og hvis man er på den sydlige del, har man sydlige breddegrad. Og så er der også længdegrader, og den 0. længdegrad den ligger på Greenwich-laboratoriet. Det var så det laboratorium, hvor man lavede reglerne omkring længde- og breddegrader. Og så hvis man går til højre, nemlig øst fra Greenwich, så har man østlig breddegrad, og det går så helt op til 180, og så kan man gå den anden vej igen, og så får man jo mindre breddegrader, og så har man så vestlig breddegrad. Og med de her koordinater, altså længdegrader og breddegrader til sammen, så kan man så finde ens præcise lokalitet på jordkloden. Og så havde vi et lille forsøg, nemlig beregning af jordens diameter ud fra breddegrader. Så formålet med forsøget det er at måle afstanden AB, så vi startede med at gå udenfor, og så skulle vi gå 100 meter stik nord og observere ændring i vores breddegrad A og B. Og til det her brugte vi så et målehjul for at holde styr på antal meter, og et kompas på vores telefon til at måle breddegrader. Efter det, så lavede vi så lidt databehandling ved at udregne den vinkel A og B udspænder fra jordens centrum, nemlig sådan man udregner breddegrader. Og så brugte vi den nedsatte formel til at udregne den ubekendte, nemlig jordens omkreds Å. Og så var der det andet forsøg, nemlig udregning af jordens diameter ud fra længdegrad. Så vi gik 100 meter stik øst, næsten ligesom i det første forsøg, og så foretog vi de samme beregninger som sidst. Efterfølgende skulle vi så udregne lille r, som er radius i den lille omkreds ved 56 grader, hvor København ligger. På den måde finder vi jordens radius store r ved hjælp af den formel, der står hernede. Og dermed får man så et udtryk for jordens radius ved ækvator. Yes, og så havde vi om jorden, solen og månen. Så lidt fakta om jorden, det er, at jorden har en hældning på 23,4 grader i forhold til ekliptika. Det er ligesom planen, hvor jordens bane ligger rundt om solen. Og dage på jorden kan længst og kortest vare hele 24 timer i døgn. Så nogle steder kan det fx være, at solen slet ikke skinner overhovedet. Eller den ikke står op, kan man sige. Og så har vi om årstider. Så også det billede, man kan se her, det er, at jordens hældning forårsager de forskellige årstider. Så når det er sommer i Danmark, hælder vores breddegrad længere mod solen, ergo får vi det varmere. Og mens vi ligger mod solen, ligger den sydlige halvkugle væk fra solen. Så de har ligesom vinter, når vi har sommer. Og så har vi lidt om solen. Så man kan se på den her illustration, så er solens stråler ikke lige intense alle steder på kloden. Altså ved ækvator, så er strålerne stærkest og giver mere energi. Det skyldes solens indstrålingsvinkel. Fordi at overfladen ikke er vinklet så meget på ækvator, fordi det er det, der stikker mest ud, så er der mere sådan energi.
Og det skal altså, når strålerne er sådan lige på. Men hvis man tager op ved Danmark for eksempel, eller længere op nordpå, eller for den sags skyld sydpå, så rammer solens stråler rammer overfladen skævt, og dermed har de en større indstrålingsvinkel, så de skal dække mere overflade, og så er deres stråler og energi ikke så koncentreret. Ja. Og så havde vi om solformørkelser. Så en solformørkelse er, når solen viser fra jorden, bliver skygget af månen, og dens lys ligesom også bliver dæmpet. Og der findes 4 forskellige typer af solformørkelser. Der er delvis solformørkelse, den mest hyppige. Det er den, man kan se flere steder på jorden. Det skyldes også, at den skygge, som månen kaster på jorden, der er 2 forskellige skygger. Der er umbra og penumbra. Og man kan se på den her illustration, at den der penumbra dækker mest på jorden, mens umbraen dækker meget lidt. Og så er der så totalt solformørkelse, den er meget sjælden. Det er faktisk kun den, man kan se i umbraen. Og den har ligesom sådan en path of totality, det vil sige den sådan, hvad kan man sige, den bane, den kører over, når jorden roterer og alt det der. Det er så de få steder på jorden, hvor man kan se en total solformørkelse. Og så er der den ringformede solformørkelse, også kaldet annual, eller annual, kan man også sige. Og så er der hybrid solformørkelsen. Og så havde vi om månen. Og månen har nogle forskellige faser. Der er halvmåne, og det kan både være tiltagende og aftagende, som man også kan se på det der billede. Tiltagende er, når den ligesom er på vej til at blive fuld, og aftagende er, når den er på vej til at blive nymåne. Og så er der selvfølgelig også fuldmåne og nymåne, som jeg sagde. Så månen reflekterer solens lys, og derfor skinner den for os på jorden. Altså månen skinner ikke selv, men det er solens lys, der kaster sig over på månen, og så kan vi se det på jorden. Og det tager månen 28 dage at rotere en gang rundt om jorden. Og månens overflade er fyldt med krater fra meteornedslag. Det er derfor, den har alle de her mørke sådan, steder på sig, og sådan, de her pletter, kan man sige. Og hvis månen ikke var i omløb om jorden, så havde de meteorer ramt jorden. Fordi månen suger en del af de ting, der er på vej mod jorden. Og så havde vi måneformørkelse. Så under en måneformørkelse er hele månen dækket af jordens primære skygge, det der kaldes umbraen. Igen det samme som solformørkelsen, ja. Og det er faktisk mere hyppigt, at der forekommer måneformørkelse end solformørkelser, da jorden er en del større end månen, og derfor dækker mere i sin skygge. Sådan en solformørkelse, så er det kun noget af jorden, der ikke kan se solen. Men i en måneformørkelse, så dækker hele jordens skygge ligesom månen, så det er intet af månen, man kan se. Men i jordens umbra kommer månen faktisk til at se rød ud, også kaldet blodmåne. Yes. Og så er der noget omkring tidevand. Så vandstanden på jorden, den ændrer sig i forhold til månens position. Og månens tyngde hiver ligesom i vandet og forhøjer vandstanden på den side af jorden, den er tættest på. Der er også nogle andre faktorer til tidevand. Faktisk også solen, fordi den har en meget stor sådan, tyngdekraft, så den hiver også vandet til sig. Men det påvirker overhovedet ikke vandet lige så meget, som månen gør. Det er faktisk primært månen, der gør det. Så der er 2 former for tidevand. Der er flod, som er højvand, og så er der ebbe, som er lavvand. Og på det her billede kan man se, dernede under, så kan man se, hvordan jorden vil se ud, hvis den var lavet af vand. Man kan ligesom se, at den der, altså månens kraft vil ligesom trække vandet sådan ud, så jorden vil blive mere aflang, end den vil blive kugleformet, kan man sige. Yes. Og det var det. Det var min gennemgang af den nære astronomi for livet. Thank you and good night.